For den. Der er ej. Og det er til her. Uden tog. For den der. Det er sommer i Odense. Det er her, han bor engang. Eller her bor Hans Christian Andersen. Han har godt nok lidt lige været hjemme de sidste 150 år, men der er stadig håndværker i gang med anden. Så det kan være, de stadig lige ved at renovere det sidste. Det er Brøns Klædefabrik, der ligger der. Der kan du begynde at se noget kultur og lidt forskelligt. Og her der er de så ved at sætte cirkus op, eller noget med noget. Jeg ved ikke helt, hvad det er. Så har du over bagved det, der ligger cafébiografen, hvor du så kan se de her ski-eventyr. Så er det jo bare ny sommeren, og det gode vejr. Husk solcreme, og husk at spritte af. Vi grilles.